Nogle af dem, der har tilbudt sig som samarbejdspartner, det er jer fra Skals Efterskole, og jeg skal lige skynde mig at sige goddag til, og godmorgen og god formiddag, og hvad man nu skal sige på den her tid af dagen, til Philippe Lund og Caroline Nørkjær, som kommer fra Skals Efterskole. Velkommen til jer. Hej. Hej. I deltager i det her projekt, og det er jo Efterskolens internationale klasse, der styrer indsamlingsprojektet her. Der er nok at tage fat på, og jeg kunne sådan begynde med at spørge åbent, og så kan I selv bestemme, hvem der vil svare. Hvad er det, I skal lave? Jamen, vi har jo været med i de her 12 projekter her, og i Danmarks Radio. Så der er jo også blevet sat Tahiti på, hvor de... Jeg tror lige, vi skal rette det her. Det er Haiti. Ja, Haiti. Men det kan godt være svært at kende forskel. Jeg har hørt andre, der har taget fejl her i ugens løb. Men der sker jo 12 projekter rundt omkring i Afrika, hvor blandt andet Kongo og Kenya og så videre, hvor vi vil gerne fra Skals Efterskole støtte det. Det er til Danmarks indsamling, den 30. Ja, og derfor så sætter I et omfattende program. Jeg står med det her i hånden. Med sådan, det kan være, du kan pille et par enkelte ting ud, som siger, det er noget af det, vi gør for at støtte projektet. Ja, en af de ting, som vi har gjort, som er noget lidt anderledes i år, det er blandt andet at skære lidt ned på vores mad, hvor vi skærer kødet fra, og så har vi til salatbar, og så har vi nogle kartofler og ris. Og det gør vi 2 gange om ugen i 3 uger, og så sparer vi nogle penge på det. Og det synes det har vi sagt, at det er alle eleverne og lærerne på hele skolen, der skal gøre det. Og det er mange tilfredse med. Og så ved jeg, at I skal også sådan smøge ærmerne op. Altså, det er jo fint nok det her med, at man kan springe nogle ting over, og så samle nogle penge ind på den måde. Vi skal også smøge ærmerne op og lave noget egentligt fysisk arbejde, ikke? Ja, men vi har den 27. januar, der har vi alle skolens elever til rådighed til den her indsamling. Så vi har en masse, der skal ud og arbejde for firmaer eller for privatpersoner og tjene penge. Og ellers så er der nogen, der skal løbe for at tjene penge. Så har de fået sponsorer, f.eks. deres forældre eller bedsteforældre, til at sponsorere dem. Og der får vi blandt andet også Skals Skole med deres elever. Ja, og så har jeg haft ringet rundt til nogle af vores gamle skoler for at få dem involveret, for altså bare at give dem den idé, at man kunne lave et sponsorløb for at samle ind til Danmarks indsamling. Så der bliver taget, mange gode gamle idéer op af posten igen, og så puller vi det hele sammen, og så siger vi, jamen altså alt det her, bare der er noget af det, der kan give noget, så batter det jo alle sammen på bundlinjen. Hvad tror I selv vil give mest, hvis jeg sådan skulle kigge med de økonomiske briller på det? Jamen, vi har jo det her sponsorløb, det regner vi med vil give en masse penge. Og så har vi i sidste uge, havde vi en teateruge, hvor forældrene de kom til forestillingen om her i fredag aften, hvor vi solgte en hel masse kager og sodavand og julekalender, vi har lavet, og nogle månedskalender, så det har vi selv tjent en hel masse penge på. Og så har vi en foredragsaften med Bjørn West, tidligere landbrugs- og trafik- og justitsminister, den 27. januar på Skals Efterskole, hvor vi simpelthen får ham ud, og han vil holde foredrag for folk, og så er der spisning og eventuelt børnepasning, hvis det er det, man vil. Men det kan man forhåbentlig læse mere om på www.skals-efterskole.dk. Så man kan simpelthen gå ind og se alle de her projekter her. Nu kommer der sådan, jeg skal også stille nogle farlige spørgsmål. Hvad tror I selv mest på vil kunne give noget? Jamen, vi regner jo stærkt med det der sponsorløb, at det giver, at der er mange elever, der får sådan en sponsorkontrakt, og så vil kunne løbe mange kilometer for at kunne tjene nogle penge ind. Og ja, det er sådan lidt dem. Ja, og så den 27. januar, så vil det gerne rykke en hel del. Simpelthen de 2 dage, ja. Og ellers, hvad der ellers kommer til, det er sådan alt sammen velkommen, men det er ikke sikkert, det giver det helt store på bundlinjen. Hvordan har I det personligt med at være med i sådan et projekt? Jeg synes, det er sådan noget, unge mennesker skal. Jamen, jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt, at vi får muligheden for at samle ind, og vi har jo mange flere ressourcer, end vi ville have haft, hvis vi gik i den her projektklasse. Og det er rigtig, rigtig fedt at kunne hjælpe på den måde. Specielt nu, når det her med Haiti det er sket, så får man lige lidt mere opmærksomhed omkring det. Og så er det lidt federe at kunne hjælpe. Ja, fordi man kan jo sige lige præcis, når du siger det her med Haiti, at det er jo sådan noget, der er kommet til. Der var ingen, der går ind, der vil opstå det her meget slemme jordskælv på Haiti. Ja. Men det andet har jeg haft tid til at forberede. Hvad har det egentlig gjort ved hele projektet, at Haiti sådan kommer ind ad bagvejen, der man også pludselig skal tage stilling til det? Jamen, det er på en eller anden måde gjort det lidt bedre, hvis man kan sige det på den måde, for så hjælper vi flere mennesker, og det giver lidt bedre på samvittigheden, hvis vi så får samlet flere penge ind og sådan noget. Og sådan, det er bare godt. Det har også givet større pres, at der er mange flere mennesker nu, der skal hjælpe, så det har virkelig betydet endnu mere nu, at vi samler en masse penge ind.
føler man sig lidt mere betydningsfuld, når man er med i sådan et projekt som det her? Ja, det gør man altså. Når man også sidder i styringsgruppen, så gør det lidt mere. Og så er det også sjovere at så kunne se, hvad man får ud af det. Ja. Og sådan. Det er hårdt, og det er stressende, men man føler også, at man gør en forskel. Har I allerede nu fået lyst til at deltage i andre hjælpeprojekter, der måtte opstå i fremtiden? Ved at være med til det her? Jo, det kan jeg i hvert fald gerne donere et par penge, og hvis der er nogen, der kan banke på min dør og spørge om sponsorkontakt, så giver jeg gerne og sådan noget. Og hvis Røde Kors kommer forbi, så er der altid åben over for det. Ja. Men sådan ligefrem at kaste sig ud i international hjælpearbejde på den brede front, det er der ikke nogen af jer, der har planer om det nu. Det skal i hvert fald lige tage til omtanke. Ja, okay. Ja, men det kunne være rigtig, rigtig fedt at være med i, altså når man bliver lidt ældre og kommer videre. Godt. I skal i hvert fald have mange tak, fordi I er kommet her og har fortalt om hjælpeprojekterne fra Skals Efterskole, som jo så er den ene af de mange partnere, P4 har her i Danmarksindsamlingen. Og det var altså Philip Lund og Caroline Nørkjær, der fortalte om alle de tiltag, der er på Skals Efterskole i ugens løb.